Ja, jeg vil gerne bevise A, og det gør jeg ved at bruge sådan her. Y2 er lige med B gange x2 i A. Det vil det med, som vores andet punkt er y1 lige med B gange x1 i A. Det vil det med. Og da vi har to b'er, så skal vi bare have dem fjernet, og det gør vi ved at dividere med hinanden. Og det har vi gjort mange gange før i de andre formler. Ja, og så skal vi have A udenom en parentes, og det gør vi ved at sige sådan her. x2 divideret med x1 parentes slut i A. Ja. Og nu skal vi så bare have isoleret A, og det gør vi ved at bruge logaritmen. Og ved at sige sådan her. Logarit y2 divideret med y1 er lige med A gange logarit x2 divideret med x1. Og nu mangler vi sådan set bare at dividere logaritmen med hinanden, og på begge sider hedder det, og det gør vi ved at sige sådan her. Divideret med logarit x2 divideret med x1. Så nu har vi beviset for A.